til dudes. Velkommen til noget Fortnite sammen med HP og Luca. Velkommen til jer. Super awesome fedt. Tak fordi I valgte at join ind. Det er super glad for, og vi glæder os meget til at lave et afsnit med Fortnite til jer. Så velkommen til. Håber I vil subscribe, like og kommentere alle de der mega awesome ting. Vi ses inde i spillet. Vi ses. Så er der 100, så må man gerne starte. Ikke? Det er lidt som tilbage ved det der med tålmodighed. Den findes bare slet ikke her på min side af kloden. Og så vender vi lige ved at være klar i 15 sekunder. Og jeg har pillet tegneseriekostymet på. Jeg siger til det, man. Kaboom, siger det bare, mand. Så får I slag hele banden. Jeg er så klar. 2 sekunder, så kører bussen. Så ryger bussen. Den må ikke ryge. Den kører. Vi takker. Hvor lander vi? Det ved jeg da ikke. Det er over på den anden side. Det er Luca besat. Så det lever så vi på. Så lander vi der. Det er og selvfølgelig snakker jeg med ham, selvom man aldrig kan høre mig. Men... Jo, men han kan godt høre dig, men han kan bare ikke svare. Så det er bare mega awesome der. Jeg er på vej nu. Og så han går. Ja. Mega direkte. Vi lander lige midt i en by, kan jeg se, okay. I hvert fald lige udkaldt. Hihi! Åh ja. Jeg tror, det er den her glider, der kommer til at gøre forskel. Det er jeg ret sikker på. Det er glideren. Det har altid været glideren. Det er det forskellen. Det er helt klart det. Det er det. Der er ikke så meget der. Nej, det er ikke noget. Det er det helt klart, det glider her. Det gælder om at have den rigtige glider, så kan man vinde Fortnite. Ja, men hvad noget? Eller noget? Ja, okay, nu sidder jeg så lige fast. Det er gliderens skyld. Hvorfor sidder jeg fast her? Hvad skulle gå for med? Ej, sjov. Nu er jeg mere på den, end jeg er med på den. Ja, jeg sidder bare fast her. Okay, det kan også et eller andet. Chill! Det kører igen, man. Hvordan går det der med dig? Har du styr på det? Går ikke særlig godt. Nej, det er dårlig glider. Jeg kan i hvert fald ramme mig. Det er i hvert fald ikke særlig god til det. Det er en skrald, hvad hedder det, glider du har. Hvad er I nede eller oppe? I oppe alle sammen, så gider jeg ikke lyve derud til. Bliver jeg bare inde i mit hus her og hygger mig med det. Men hvis jeg skal ud på en rescue mission, så kommer jeg selvfølgelig og redder jer. Det gør jeg. Så skal I bare til, ikke? Så kommer jeg løbende og dør for jer. Ups, der er en dernede. Eller hvad? Ja. Okay. Jeg kommer ud til jer. Det er jo også et farligt sted, at løbe rundt herude, jo. Okay. Der er masser af død og ødelæggelse. Crap, man. Jamen, jeg var jo ved at hjælpe dig jo. Men personen valgte at flytte sig. Det synes jeg er snyd på mange måder. Lad være med det. Man skal ikke flytte sig, bare fordi man bliver beskudt. Det ser ikke, når det er mig. Så skal man bare stå og være glad. Tænk, det er Sølvrem, der skyder mig. Altså, fedt. Det vil jeg rigtig gerne. Det kan jeg godt lide. Så der. Du er op igen. Du kan lade skille gas, mand. To the max. Vi skal have noget krudt og kugler her. Hvorfor er det også sådan der, at de havde en masse de der? Ja, vent lidt, jeg har lige noget. Hvor er du henne, HP, egentlig? Hvor er du? Ja, her. Du er der? Okay. Nu er du her. Er det ikke irriterende? Alligevel? Nej, det er det, du gjorde på mig hele dagen i går. Snakker vi ikke om. Kan du lære det? Nej, jeg tror, der er nogen herovre. Ja, så må vi jo lige. Tjekker du lige? Nej, jeg var i gang med at hele her. Så kigger du lige. Ja, prøv det bare. Det var bare det, jeg tænkte, vi gjorde. Jeg kigger, hvor hendes marker er. Du får lige noget medic-kit af mig. Du kan så lige blive hængende her. Og det er hendes marker. Hun er der.
Ja, tag lige noget medic. Prøv lige noget medic, Luke. Jeg kommer herover. Ja, vent da bare lige her, for han skal lige have brugt noget medic. Ja, jeg tænkte nok. Hvad nu? Ja. Jeg vil også. Og der var to lige før, nu synes jeg kun, jeg kan få øje på en. Okay, jeg er ikke flere kugler, det er jo... Der kommer en dernede. Lige ved siden af, ved siden af. Ja. Jamen, så tager jeg den der også tættere på. Det kan jeg bedre ramme, tænker jeg. Der er også en dernede. Men den skal ikke stikke af, den der person, der løb herovre. Men jeg har ikke mere... Ja, jeg ser. Jeg har bare ikke rigtig mere ammunition, det er der lidt problem med. Jeg har ikke så meget i hvert fald. Som vi alle sammen godt kunne tænke os, at vi havde. Giv mig noget ammunition, man. Jeg håber, om jeg har noget godt stof. Ja, jeg har set, du står der og gemmer dig bag væggen. Lad være med det. Du ryger rundt. Siger det bare, at du er... Jeg siger, se, hvis der er nogen kugler, så vil jeg helt gerne have noget ammunition. Godt bruge den der. Ja. Nogen, der kan bruge den der. Hvad er det? Lupo. Det er faktisk et okay fedt skin. Jeg troede ikke, det var så fedt. Altså, ja, det er bedre, end det, jeg havde regnet med. Det er stadig glideren, der gør det. Siger jeg bare. Okay. Det er glideren, der gør det. Men jeg ser det selv. Det skal du ikke tænke på. Den gør en kæmpe, kæmpe mæssig forskel. Ja, ja, ja. Det gør den da. Det er da helt sikkert glideren. Ja. Det er da overhovedet ikke, fordi det er våbnet. Nej, du har misforstået det. Ja, åbenbart. Hov. Jeg tænker lige, at jeg tager lidt af det her show. Nå, her. Ja, det er klart. Hvad nu? Du sprang i luften. Og sprang i luften? Nu har jeg ikke så meget. Ja, ja. Der er ikke så meget liv tilbage. Nej, det er selvfølgelig lidt skrønt, når det sker. Jamen, jeg har 5% liv tilbage. Jeg har ikke noget med det. Så jeg kan ikke. Og nu er der nogen, der skyder efter os. Det kan jeg ikke lide, fordi jeg har næsten ikke med. Nej, det er klart. Jeg skal se, hvor skyder de fra. Har du et medkit, jeg kan godt tage på her? Men jeg har ikke noget. Ellers må du enormt gerne. Men jeg har ikke noget. Nå, her. Hvor svag banan, mand. Er du nede eller op, når du er stadig oppe? Det er klart. Ej, jeg skulle lige til at ryste ham her. Der er et medkit her. Der er et medkit. Åh, gud. Hvem smed granaterne? Det var ham der. Og der kommer også en der. Derovre. Hvor? Jeg ser det ikke. Hvor der bliver bygget. Derovre. Der. Der. Kom så, jeg kan godt. Ja. Sådan. Hvor er du henne? Jeg kunne godt bruge noget. Her. Jeg er ved dig. Kan du lige? Jeg kan ikke finde dig. Inden jeg dør. Nå, du er der. Sådan der. Okay, super. Jeg kunne simpelthen ikke finde dig. Og jeg har 3 liv tilbage. Det ved jeg ikke, om jeg er et problem. Ja. Det er det måske. Ej. Lidt smule. Lige skal jeg op. Jeg husker en af mine gamle kammerater, ikke også? Hver gang han nåede til en, ikke også? Så står han med. Fantastisk. Det var mega irriterende, så jeg døde til sidst. Det kan man godt blive lidt træt af i dag. Ja, og de gjorde det hver gang, fordi jeg ikke kunne finde ud af det på det tidspunkt. Nå, man skal også lige lære det. Nej! Kan du have sagt. Jeg gider ikke den der. Det er kun sjovt, hvis jeg lige gør det. Ja, ligesom... vi skal den anden vej igen. Hvorfor lever vi den vej der? Vi skal herover. Fordi jeg vil op ad den der. Jamen, der kommer en storm lige om lidt. Ja, men det var også noget. Hey, tak så. Tak så. Kan jeg komme med dig? Tak så. Jeg tager lige en tur. Skal vi med? Nej. Jeg er på vej der, hvor vi skal hen. Okay, så kan jeg bare blive fri, hvis det skal være blevet mod mig.
tavlige mennesker, man. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad han laver lige nu. Det kan jeg ikke lige tænke, hvis der kommer sted. Jeg har lige holdt med taxaen og ventet på, at han skulle hoppe ind. Jeg føler, at der er nogen, der skyder efter mig nu. Ja, jeg kører ud i ørken. Jeg har en fantastisk fest. Ja, jeg tænkte nok. Tag lige det der. Den der med. Nogen, der skal bruge et medkit? Nej, det gør min tanke. Jeg har 100. Jeg dør ikke. Det kan godt være, jeg var en lille smule nede i liv lige før, ikke? Men nej. Det er ikke nødvendigt, eller? Så er jeg ikke dyr på det her. Okay. Crap. Hvor er du henne? Derovre. Jeg står jo og laver alt muligt. Laver alt muligt, så. Det er ikke det, jeg gør. Det er det, jeg kan. Der er nogle ufattelige lave døre, der i det hus, jeg skal der lige så sige. Skraldehus, mand. Ej, det er ikke. Det er jo magt, der ikke. Jeg kan jo ikke komme ind og ud af det, mand. Kabum, mand. Så er vi klar igen. Hov, der er en kiste her. Den kan vi godt lige tage. Så var der bare skrald i. Der er ikke nogen, der spørger efter mig. Tillykke med alt muligt skrald. Jo, tak skal I have alle sammen. Det er jeg rigtig glad for. Hvor er hendes skød lige fra? Jeg ved det ikke. Derovre. På bakken. Med det der store, åndssvage æble der. Åh, der er en, der rammer meget godt der, hva'? Det vi har slukket for. Sådan der. Jeg tror godt, jeg kan risikere at dø lidt af det her nu, det hedder. Det kan vi også gøre. Jeg kan ikke ramme dem. Ja, der var jeg lige sådan lige ned der. Du skal nok bygge en ny mur, eller 20 af dem for eksempel, fordi de er... jeg kan ikke sådan lige gemme mig. Det var altid meget fedt trick, jeg kunne det. Det kunne være, at jeg skulle have brugt det noget færre, mand. Avs. Vi dør, sådan. Vi dør. Det er at sige det. Ja, det er vi ryger ned i. One by one lige nu, man. Det er skrald. Dør her. Ja, de har lige spottet, okay. Hvor du er henne. Ja. Ja. Hej. Ej, det var bare noget, hvor vi nåede alligevel plads 7, mand. Hvad siger du til det, venner? Det var et lille afsnit af Fortnite, til vi ses igen. Så må I bare have det rigtig godt, at du passer godt på hinanden. Tak for spillet til jer to. Hej hej, alle sammen.